Det er DK Game Tutorials. Nu viser jeg Surf Forbidden Ways 2ND. Og hvis I vil have mappen, så kommer en download link i description. En download description. Det er fordi dem der, de driller mig. Det er udlændinger. Nej, det er mig. I beskrivelsen af filmen. Jeg viser lige hvordan surfen den virker, og så kan du spille den selv, men det var 10 minutter. Alle mine game recorders, det var 10 minutter. Det har jeg. Sådan er det. Det bliver det også. Nå, så har vi det sjovt nu. Jeg skal lige smide noget net. Sådan. Fuck. Piss. Nå. Det var også din skyld. Nå. Det er sådan blandet med engelsk tysk. Der må give ham der 10'eren der. Hvis du ved hvad jeg mener med 10'eren. Noget sprog. Det er meget sjovt spil Counter-Strike. Så hvis I gerne vil have spil, det rører med at købe sammen med Steam, så I kan spille sammen med os venner alt det. Som den har det. Så gå ind på www.steam.dk www.steam.com ned på download Steam. Download Steam, og så skriv op i søgefeltet. Altså når du først download Steam, og så når du create account, og så når du kommer ind i det der start, så skal du ind og acceptere ind på din e-mail som du har. Jeg tror godt du har nogle venner der viser dig det, men så kan du bare spørge dem der har det, eller dem der ved hvad de gør. Det gider jeg ikke til at sige. Jeg skal til at lave en tutorial. Og det gider jeg ikke. Jeg er med til på. Fuck, det går et år der. Selvfølgelig med knife. Det med Minecraft, det skal nok komme snart. Men vi giver lidt luft sådan noget jo. Det må love mig ikke, og så en kommentar. Vil du gerne lave en video nu om hvordan man laver for eksempel Minecraft? Det gider jeg ikke at bare gøre. Det er noget der kommer efter episoder. Der blev stille. Det var den der sagde jeg skulle gøre det. Nå.
Fed lille bøs, mand. Если хочешь поменять оружие, пиши бумс. Shit, den irriterende der. Карта чуть-чуть, но она как бы не тормозит, там текстуры сливаются как бы, долго идут. Ты смотришь, вот эта точка, она как бы сливается. Min fuck up mus, mand. Jeg er træt. Hvis jeg slår han er lige god, det gør, mand. Ого, сколько куда долетел? Ну-ка, что-то... Ух ты, это просто игра. Настолько хорошо залетел на какой-то супер какой-то фигне, и я оказался Så kommer jeg ind herover, som jeg viser jer, hvad er. А сейчас он просто загрузится. Det der er, ikke? TMP M5 og et eller andet sted, hvor du kommer hen. Nå, du kommer et godt sted hen. Ej. Da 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 da. Да, мне тут больше всего нравится эта грена. Я, короче, открывал меню. И там их всех замутил для тебя и все. Så lad os på en anden sted, som min mus den fuckede. 25'erne. Det er fordi den ikke sætter ordentligt i boks. Nej. Hvad snakker jeg om? I computeren. Stationær. Og det er meget svært at huske, hvor er den her map her. Det er du skal spille den der rigtig lang tid. Dem der er der så passe på. Bare én rør ved den så. Rundet. Det er sjovt. Har brugt det for mange gange. Det er tabt, nej. Я, короче, поехал по незнакомому пути. И там оказывается такой резкий поворот опять. Det er klødt. Нет, там не окошко. Там, как бы, когда ты в середину заезжаешь, там поворачиваешь резко. Я где-то до самого конца этого ребра долетел, а там еще это было ребро, я его не увидел. И теперь я вот...
Mhm. Og så klippen også. Попробуй полете, щелкать ножом левой. Ну типа мини-риском. Знаешь, какую скорость ускорился? Слава богу. Ah, får man sgu godkældes. Selvfølgelig oven for dem, der taber der. Ja, det vidste jeg ikke. Den ved der, du kan se. Det er, hvor det går åben. Den har han. Den der. Nu demonstrerer jeg lige. Se. Nå. Så afslutter vi, fordi jeg tror, det er over 10 minutter nu, fordi jeg gør det uden. Nå. Nå, farvel.